Ja, i dag vil jeg fortælle om TomToms nye iPhone-applikation. Den er lige udkommet her i nat i Danmark. Den bliver kørt på en iPhone 3G og bliver filmet med en iPhone 3GS. Applikationen er her. Det er TomTom Vesteuropa, som jeg har downloadet og købt på App Store. Vi starter applikationen. Og man ser her TomToms almindelige billede. Og på iPhone 3GS er hastigheden noget hurtigere. Vi siger ja til at bruge GPS'en. Og man ser her i menuen, at der er navigere til. Så kan man sætte den på lydløs. Der er noget med nogle nattefarver. 2D-kort. Avanceret planlægning. Man kan inspicere kortet. Man kan administrere sine favoritter. Man kan ringe til en point of interest. Interessepunkt, og man kan gå ind og kigge lidt om TomToms kommende CarKit, som ikke er kommet ud endnu. Derudover så kan man skifte indstillinger. Det er sådan set opstartsbilledet. Opstartsbilledet kan man også lægge ned i portræt og rejse det op igen selvfølgelig. Man kan se, at TomTom er meget tro mod selve iPhones brugermønster i det, at de kører sideværts, og man kører op og ned. Og så står stadigvæk bruger den almindelige menu. Det synes jeg er godt gået af TomTom. Derfor er brugerfladen lidt anderledes, end vi kender den. Hvis man siger navigere til, så har man mulighed for at navigere hjem til en favorit, til en adresse, til et interessepunkt, postnummer og et punkt på et kort, samt en god ting til en kontaktperson. Der går man direkte ind i selve sin kontaktbog. Hvis vi siger, at vi vil prøve at navigere til en favorit, så vil den sige, at der ikke er tilføjet nogen. Og hvis man vil tilføje, så skal man så åbne menuen. Jeg starter med at indtaste en adresse. Vi tager 4700 næstet. Vi taster her på det almindelige tastatur. Og tager højen. Og så et nummer. Den laver så hurtigt en oversigtsplan. Og jeg er klar med GPS-signal herinde i huset. Den viser adressen, og at det er en hurtigste IQ-rute af 17. august kl. 17.34. Her har vi nogle valgmuligheder, hvor vi kan gå ind og finde et alternativ, lave en rutedemo, slette en rute, eller få instruktionerne. Og der synes jeg, at vi skal prøve den rutedemo som noget af det første her. Vi starter fra adressen her. Efter 100 meter, kør til højre i rundkørslen. Første afkørsel. Og der kan man så trykke kør til højre i bunden her første afkørsel. Og skrue op og ned. Efter 100 meter, kryds rundkørslen. Anden afkørsel. Vi prøver at lægge det ned i portræt. Kryds rundkørslen, anden afkørsel. Hvis man trykker midt på skærmen, kommer man tilbage til hovedmenuen, og der kan man så annullere. Trykker hernede, som sagt, til lyd, og i den anden side, der får man en mulighed for at se ruteoversigten igen, og komme tilbage. Anden afkørsel. Det er stadigvæk med TomToms lidt hakkende kørsel, men det ser præsentabelt ud, synes jeg. Det du får vist hernede, det er afstandsdestinationen, hvor hurtigt du kører, og næste kommando. I højre side får du tiden, 16 minutter, og ankomsttidspunkt 17.52. Det kan du ikke ændre. Nede i venstre side her, kilometer i timen, vil, når du kører, også blive angivet din aktuelle hastighed. Vi stopper her og går ind i ruteindstillinger og stopper demoen. Jeg går ind og sletter selve ruten. Så er vi i selve billedet. Det vi har mulighed for her er som sagt at komme ud i hovedmenuen. Jeg synes lige vi skal kigge kort hvad der ligger under de forskellige punkter. Man kan navigere til følgende.
Og der er masser af muligheder. Man kan gå ind og sætte den til lydløs. Man kan selv, og skal selv, gå ind og skifte til nattefarver. Man skal også her selv gå ind og gå i 2D, hvis det er det, man gerne vil navigere i. Men det giver i hvert fald alle de gængse muligheder for at ændre i opsætningen, som vi kender det fra mange andre enheder, og også fra dedikerede TomTom enheder. Så er der noget, der hedder avanceret planlægning. Det har jeg ikke helt sat mig ind i, og jeg har heller ikke forstået brugen af den. Jeg synes, det virker lidt uoverskueligt, men ideen er, at du kan sætte en afgangstidspunkt, og så vil den fortælle dig, hvornår du skal køre. Du kan inspicere kortet, og det er på almindelig vis. Og du kan gøre det med tofingersystemet, zoome. Og der er sågar en mulighed for at gå ind og gå hen til dit GPS-sted, blandt andet. Så der er masser af muligheder. Og igen hernede i højre hjørne, der har man mulighed for at trykke på det her lille ikon her, der siger I. Og det har jeg lidt svært ved. Det kan jeg ikke få til at virke, desværre. Beklager. Men der er i hvert fald en masse muligheder i hovedmenuen. Det, jeg synes, man skal kigge lidt mere på, det er administrere favoritter og ring til IP. Der kan man ringe til en IP i nærheden. Der kan man søge på diverse kategorier eller søge ved navn. Man kan søge en IP i en by. Man kan søge nær hjemmet. Og vi kan prøve for sjov her. Der er utallige muligheder. Og vi tager Shell i Næstved her. Jeg synes, det er et pænt billede. Og så kan man vælge at ringe direkte op til IP'en. Jeg synes, det er let og overskueligt. Vi annullerer opkaldet. Går tilbage i hovedmenuen. Så er der skift indstillinger, og der har man mulighed for at ændre sin hjemmeadresse. Man har mulighed for at ændre sin stemme, og der er den standard Niels og standard Birgitte. Så er der kort. Der er mulighed for at ændre i farverne dag og nat. Der er mulighed for at tage nord og opad i 2D-kortet, vise den aktuelle gade. Gader på kort i 3D, alle interessepunkterne på kortet, og så også hvilke typer, der bliver vist, kan man slå til og fra. Og der er rimelig mange point of interest, eller interessepunkter, som det også hedder. Så er der mulighed for at stille selve ruten, om der skal være TomTom fotofælder aktiveret, om IQ Routes skal aktiveres. Og så sæt din standard rutetype op, om det skal være den hurtigste, korteste osv. Jeg har den altid på, spørger mig altid. Så har jeg mulighed for at have valget, hver gang jeg planlægger en rute. Så er der mulighed for at sige ja eller nej til betalingsveje, færgefarter og hovedbaner. Hovedbaner må jeg sige, det er jeg ikke helt klar over hvad er. Og så er der igen ikke asfalterede veje på sommerhusområder osv. Så er der lidt om, det er TomTom App V1, og hvilket kort der er, og så kan man ikke læse mere her. Jeg forventer, det er det nyeste TeleAtlas kort. Så det er en hurtig gennemgang af selve applikationen, og jeg vil sige, at jeg synes, det fungerer godt. Og hvis vi lige skal tage og gå ind i Point of Interest, var jeg lige ved at sige, administrere favoritter, så kan man gå ind og tilføje en favorit forholdsvis hurtigt ved at sige tilføj, og så en nylig destination, og der kunne vi tage højen 2, og der siger vi OK eller ændre. Og så har vi muligheden for at navigere derhen. Og igen bliver jeg nu bespurgt, om det er den hurtigste, korteste, undgå motorveje osv., og der i begrænset hastighed kan man selv sætte hastigheden, hvis man har campingvogn eller
lastbil eller lignende, og så sige, værsgo. Så beregner den en rute ud fra din givne. Efter 50 meter, drej til højre. Det var en hurtig gennemgang af TomToms nye applikation. Jeg synes, den virker meget, meget, meget fornuftig. Den er lidt begrænset i forhold til PDA-udgaven, men jeg vil sige, at den ligger helt klart på højde med Navigon. Hvis jeg skal vælge noget, så er det Navigon, der klart vinder hos mig, fordi jeg synes, den har det flotteste kort layout, og så har den mulighed for en reel ruteplanlægning. Her har man kun mulighed for at sætte et viapunkt ind under ruteindstillinger. Og der har man mulighed for at finde alternativ, og så gå ind og sige omberegn, undgå vejspæring eller rejs via.